velkommen tilbage. Jeg hedder Pia, og jeg er pastorat. I dag skal vi have fortsat lidt videre i den her junk journal her. Og det er jo mit design team projekt fra Louise Heinzel. Og som sagt, da jeg startede på den her, så ville jeg lave den på dansk, sådan så alle kunne være med. Og ellers så finder du Louise Heinzels printhaløjer, som du kan finde inde på den, der hedder 3xwetzy.com. Og der går du bare ind og siger hendes navn der. Og så, ja. Skal vi se, om vi er med herovre på skærmen her. Hvor den lige. Jeg ved ikke lige, om der er lyd på her. Er der lyd på? Yes, der er lyd på. Super. Nå, hvor har jeg det varmt herude. Jeg har en radiator stående lige herinde. Altså, nede. Og jeg blev nødt til at skrue rigtig højt op for den i går, fordi det var simpelthen så koldt her. Så ja. Nu sveder jeg selvfølgelig, det er klart. Nå, vi var kommet så langt her. Jeg tror, jeg bliver svær nødt til at bruge noget lak henover her, for at kan beskytte den så meget som overhovedet muligt. Og så fik jeg jo syet det her på, bagpå. Sådan der. Og så lavede jeg jo en lille konkurrence, når det var, vi kom op på 400 inden jul. Så giver jeg simpelthen den her væk som en som en giveaway-ting-agtigt. En præmie. Nå, lad os se, hvad det er, vi lige har fået lavet her. Det er lige før, jeg dog nok selv kan huske det hele. Det er nogle dage siden, jeg sidst har filmet her. Og så var det meningen, at jeg så skulle have sat en masse film op. Men jeg ved ikke, der er gået kluder i det hele, så der var ikke kommet nogen film ind i gruppen, desværre. Men de var bare blevet lagt op. Men der var ikke rigtig nogen, der havde været inde at kigge, så jeg måtte heller lige gøre reklame for det. Ja, det var det her. Yes. Okay, vi var kommet hertil, kan jeg se. Den er bare ikke lige med ordentligt fast på, kan jeg se. Okay. Det kan man rydde bud på. Og den her sidder fast hernede. Sådan der. Det er den sidder ikke ordentligt fast her. Så vi tager lige hurtigt noget lim. Jeg bruger selvfølgelig min bukken alene, det er jo klart. Og bogbinderlim kan I enten købe hos mig, eller I kan købe det hos Hobbytik. Hos Hobbytik, der kan du købe det som en spand, en 1 liter spand. Hos mig, der kan man købe sådan nogle små nogle her. Man går ind på min salgside og eventuelt skriv til mig derinde, hvis der. Den hedder PALHS og så salg. SALG. Pals. Sal. Eller salg. Ikke sal. ja, her går det godt. Nå, jeg skal lige have skærmen op her, så jeg bedre kan se, hvad det er, jeg laver her. Sådan der. Og vi har tiden med os, og jeg har kaffen her. Det var dejligt. Skål i kaffe. Jeg har simpelthen bare hoppet ud i det hele her, lige fra morgenstunden. Så det er dagens første kop kaffe. Utroligt nok. Men sat. Nå, vi skal lige have klippet et par huller her. Lad os se, vi skal have den store her, tror jeg. Nej, vi skal kun have den lille. Og den havde vi sat på der til. Sådan der. Så også lige den anden her. Sådan der. Og der skal vi lige have puttet noget. Ho. Den brød jeg sgu hele vejen ned. Ej, det er så godt. Jeg tror lige, jeg skal have min stol lidt højere op. Ellers kan jeg sgu da ikke nå på det her. Så larmer jeg lige.
Nu ryger det hele væk her. Øjeblik. Sådan der. Nu skulle vi gerne være her. Ja, måske skal jeg lige prøve at zoome lidt ud. Hvis vi gør den vej, så zoomer vi ind. Hvis vi gør den her, så zoomer vi vist ud. Lad os lige se. Jeg skal selvfølgelig have noget at sværte med. Ja. Og dem har jeg måske ikke herovre. Nej. Det har jeg ikke. Jeg er slet ikke forberedt i dag, Kasse. Det må I sørge med undskyld. Så har vi også lige de her farver med her, som vi har leget lidt med. Jeg har da ikke taget den grønne med her, kan jeg sige. Sådan der. Det er da underligt, hvorfor vil den ikke zoome ud? Kom, zoome ud. Sådan der, så kan vi se det hele på bordet. Min vogne her, hvor der jeg har mit æg og sværte og hvad det ellers sidder derude af. Sådan der. Så skulle vi gerne være kørende her. Godt nok. Og jeg satte den derop. Yes. Jeg bruger simpelthen den samme svamp, om det er almindelig blæk eller om det er oxidblækken. Det er helt lige meget. Jeg bruger det samme. Vi skal selvfølgelig lige have sværtet alle kanterne her. Og så har jeg også lige fået lagt en film op, hvor jeg viser, hvordan at jeg indfarvede mine blonder. Og det er jo dem her, som jeg har liggende her i mit album her. Eller i min jung. Og vi skal også lige huske på den anden side jo. Det er sådan lidt tyndt det her, jeg fik printet ud på. Det var ganske almindelige kopipapir, der hedder 80. Men jeg begynder at printe ud på noget, der hedder 120 i stedet for. Og det er virkelig delikat. Hold op, det er lækkert. Virkelig, virkelig lækkert. Og vi skal også lige have et bånd ind. Altså, der kan man snakke om at lave kvalitetsting i hvert fald, fordi det er meget mere medgørligt, og det folder ikke på samme måde som det her. Altså, det er virkelig lækkert. Og jeg har købt det inde på Graphical. CRAFICAL.dk. Sådan der. Kunne den ikke komme længere ned? Det kan den måske ikke. Nej. Nå, vi skal jo også have lidt bånd i. Og når nu at vi har sådan lidt forskelligt rødt her, så tænkte jeg, at vi måske skulle have sådan noget her rødt her i. Sådan noget her. Kunne det ikke være flot? Lige putte i her. Kan vi lige have rykket tingene lidt væk her. Som sagt, så har jeg ikke rigtig lavet noget i et par dage her. Fordi at, der har været så meget at se til. Så det er begrænset med, hvor meget man kan nå. Og nu er jeg lige pludselig kommet bagud med filmen, og det går jo ikke. Så det er jo bare mere hurtigere lige at få lavet nogle stykker, så vi er med igen. Sådan der. Så har vi det røde her. Det passer lidt til det andet røde, der er her. Måske er de lige lidt for lange. Gør bare sådan her. Men de er jo super søde, dem her. Nå, det tager mig også i her. Sådan der.
Men de fnuller bare, hvis man kan sige det sådan. Altså klipper du i den, så har du 40.000 af de der dutter der rundt omkring. Nå, lad os se her. Noget med den. Så kan vi lige putte det her om bag i, som vi gjorde sidst. Det var lidt bedre, i stedet for at have det flower power her. Sådan der. Super. Jeg smider lige det her ud. Nå, hvad så? Så skulle vi have et eller andet. Lad mig lige kigge her. Der er heller ikke proppet nogen snor i, men det gør ikke så meget. Jeg tænker lige, at vi måske skulle have noget, ja, sådan en her stencil, som vi brugte sidst. Men i stedet for den her måske, så tænker jeg på juletræet igen. Fordi vi har jo noget grønt her jo. Og så kunne vi måske bruge den her til udenoms. Lad os lige prøve lidt. Vi tager den grønne her. Den var ikke der. Men den er her. Og jeg har fundet en ny svamp til den. Og nu skal jeg også bare finde en dut, vi kan bruge her. Ved du hvad, jeg har simpelthen så mange af de her. Dut. Det var lige min søde niece, der lige skrev. Der er en derpå. Så er der godt nok lige for mange her. Nå. Ja, jeg ved ikke, hvor alle de der kom fra. De har jo lige fået en lille datter. Så jeg er jo så glad på deres vejen. Men hvordan der vil ledes, det vil jeg ikke gå nærmere ind på. Det må familien selv gøre. Jeg ved ikke, hvor meget jeg må sige, og hvor meget jeg ikke må sige. Så. Men de har fået et barn, så det er dejligt. Det er godt nok et stort juletræ, jeg fik valgt her. Sådan der. Det blev da meget fint. Skal vi også lige tage et her, måske? Sådan der. Nej. Jeg tror, vi tager den her i stedet for, men ikke med den grønne. Der er snart ikke plads her, hvor vi bor. Kan I godt se. Jeg fylder godt og grundigt her. Nå, så fortsætter vi bare med den der oxidblik der i stedet for. Så smider vi den her ud. Den er meget fnullet. Så smider vi ud. Så har vi den her. Så fylder lige den her af, og så tror jeg, vi tager lige lidt her. Det var ikke så godt. Vi skal lige have noget mere på her. Der. Det var heller ikke den her, jeg brugte sidst. Det var ikke den. Det var, kan jeg lige finde den? Det var den her, vi brugte sidst jo. Jeg synes bare lige, der skulle lige være lidt her til, når det var, at man for eksempel fjernede den der. Sådan der. Så skal vi også lige putte lidt herop. Det ser sgu meget godt ud. Undskyld, jeg banner. Det ser sommerfint ud.
Så skal vi have lavet sådan en her. Ja. Altså, jeg har bare lavet en lomme sådan her. Og så har jeg klippet ned her på hver sin side og foldet. Så jeg tænker, vi tager lige vores bog her. Den ligger lige her ved siden af. Den er lige her. Sådan der. Ja, så der er dog nok plads her. Hvis vi nu sætter tingene på plads, når det er, man har brugt det måske, så kunne det være, at der er lidt mere plads her. Åh, typisk mig sådan noget. Jeg er ikke god til at lægge ting på plads. Det er jeg ikke. Og det bliver jeg heller aldrig. Jeg havde lige en reste ting der, kan jeg se. Det gør vi lige herovre. Nå, vi skulle prøve at lave sådan en der. Vi går lige tilbage fra den her. Så tager vi den næste her. Og lad os se. Der er huller i. End med dig. Vi tager lige på bagsiden af her så. Væk med den. Så tager vi den her. 4D. Og så vi tager den hele vejen op til her. Men sådan, så den ligger langs kanten her. Fordi så tager vi den store saks her. Og lige klipper den der lille kant der, som der lige er blevet revet af. Så der. Ej, man kan sommer se det hele i dag. Uden at ryge ud. Det var da dejligt. Sådan der, så tager vi lige den lille saks her. Så bukker vi om. Her. Bare der, hvor teksten er, tænker jeg. Og lægger den lige med her. Sådan der, så gør vi også herover. Sådan der. Den blev godt nok lidt større end den anden, men det gør ikke noget. Så går vi lige op her, og så klipper vi lige ned. Kun til kanten her, ikke? Og lige ned kun til kanten. Det var godt nok ikke særlig lige, men jeg kan bare ikke klippe lige. Så er det. Og så klipper vi her. Sådan der. Sådan gør vi også herover. Sådan der. Kan man se, at jeg har ikke fået bukket den lige over. Men jeg tænker, at vi måske lige skulle klippe noget af det af, så. Sådan der. Så kan vi lige lægge den her, og så kan vi se, hvor meget vi cirka skal have klippet af. Og det er en del. Så det gør vi. Sådan der. Så passer det meget godt. Sådan. Giv mig lige den der. Der var lige. Nå, det var den her. Så skal vi have lavet noget, eller sådan en her, hvor det er, at det er sådan en lille tab, der sidder på den. Og når vi laver den, så vil jeg simpelthen bruge den her. Skal I se her? Jeg skal lige finde den her over på hylden. Den var lige der. Upti. Hey, undskyld, Sofus. Jeg fik lige fastet noget ned i hovedet på ham. Et øjeblik. Kom her, skal jeg. Det er fordi, han vil have sin kugle lige nede ved siden af mig her. Og har han den ikke, så henter han den selv og sætter den der. Det er lidt irriterende. Men jeg må bare være lidt bedre til at passe lidt på her, når jeg tager nogle ting over på hylderne her. Nå, lad os se.
Det var heller ikke den rigtige, vi har fået fat i. De her to her kan man købe sammen. Det er en halv tomme, og det er en tomme. Det er til hjørnekanterne. Hjørnekanter, det hedder. Lave i runde kanter, hedder det. Og den her, den kan man simpelthen lave sådan nogle sjove tags med. Ikke tags, det hedder tabs. Det kører godt. Skal vi ikke bare lige tage sådan en her, bare lige for sjovt. Hvad har vi her? Vi har en lille julemand på. Et lille rensdyr. Her måske. Så vil vi faktisk gerne lige have på. Det hedder Joy and Share. Sådan der. Og så her på den her side her, så tror jeg, vi tager noget mere neutralt måske. Så tager vi den her måske. Kipper vi lige den her af. Sådan der. Der. Så skal vi bare have lavet sådan en lille tab, men sådan, så den her også kan være på. Så det vi gør, det er, at vi bukker den her. Hvis vi kan. Her, bukke, bukke, bukke. Sådan der. Kan den være der? Ellers så klipper vi den bare mindre. Den kan godt lige være der. Men vi klipper den bare lige mindre, hvis der. Sådan der. Sådan der. Kan vi lige have noget her, og så skal vi også lige have klippet. Og så klipper vi lige den her mindre. Uden at klippe min egen negle, selvfølgelig. Sådan der. Godt. Så tager man den her lille tab her. Og den skal vi jo lige have noget sværte på først. Og så kan vi give den sværte bagefter igen. Og så må vi lige se, om jeg kan finde på et eller andet smart, vi ellers kan putte på her. Så tager man den her, lige åbner op selvfølgelig. Og så i den ende, hvor det er bukket, der skal du så have ind i her. Jeg kan prøve at tage den lidt højere op her. Jeg ved ikke, om I kan se det der. Men så tager man den simpelthen sådan her. Jeg tror nok også, jeg har vist det i en af mine andre film. Sådan der. Og det gør vi selvfølgelig også over på den anden side her. Få den op til her. Sådan der. Og så her, så har vi lige en tab. Så man behøver slet ikke de der fine, hvad hedder de der? Punch. Du kunne også bare have klippet et hjørne af med din hullemaskine der. Det kan man også godt. Ja, nu kan den ikke være op for oven, så jeg tænker måske, man kunne sætte Joy op for oven. Der står Joy der. Det er fint. Jeg tager lige den her. Sådan der. Jeg tror altså, jeg bliver nødt til at skrue det der, den der radiator der. Øj. Min sværte når skulle der blive mega varme her. Jeg håber da ikke, at de kommer til at tørre ud. Ja, de skulle lægge mig over på deres pind her. Så må jeg bare lige række ud efter dem hver gang. Det er så ikke noget at være. Jeg vil helst ikke have den udtørret i hvert fald. Sådan der. Og så limer vi lige den der på. Hvor er det nu her? Der. Vi har lim her. Det er altså også bare sådan en lille bitte ting her.
Så lige så fat i min pincet her. Fordi jeg har jo 10 tommelfingre, når det er sådan noget her, jo. Og den har vi ikke sværtet. Sådan der. Det er fint nok. Og så putter vi den på der. Så står der som en joy. Det er så den der showtab, jeg har lavet der. Ja, så er den klar, og den der klar. Vi skal lige have sværtet kanterne også på den her. Og så skal vi lige have fundet noget karton, vi måske kan putte på her. Så vi kan lave det sådan lidt collage-agtigt. Det er min lille lussepige, der kom der. Hej, skatpige. Så du godt at ligge herunder, når du mor kaster det hele på gulvet. Ja. Sådan der. Her. Vi skal også lige have taget den her, kan jeg se. Sådan der. Så må vi bare her om bag. Har jeg lagt mærke til, at fugle, de er ikke fløjet endnu. De plejer jo at rejse sydpå. Og det gør de lige så snart, de fornemmer, at der kommer frost. Men der er ikke kommet noget endnu. Altså jo, der har været frostvejr og sådan noget, men det har ikke været det store betydning. Altså i dag er det for eksempel 6 graders varme her i Gørlev. Det synes jeg er ret imponerende. Nå, jeg tænkte, om vi skulle måske prøve at bukke dem her ind af i stedet for. I stedet for at have dem hængende ud af, måske. Sådan der. Ja, fordi se, så har jeg ligesom 2 lommer her. Det var da lidt smart. Det var smart. Se, en lomme her og en lomme der. Så vi limer lige dem her på. Det var smart. Og så også på den anden side her. Så var lidt lige meget med, hvor store de var, de der sider der. Typisk mig. Jeg finder altså på et eller andet sjovt. Sådan der. Fjerde del, kapitel 36. Bare så her, så når der man kigger ned i den, så er der en lomme på den ene side og på den anden side også. Det var da lidt genialt. De er så lige store. Nej, det er de heller ikke. Nå, det var det. Skal vi se, vi mangler lige noget svært her på den her side her. Det så jeg nemlig lige, da den var ved limet. Og vi har vi på modsat side. Vi har ikke noget. Hov. Så jeg tænker lidt, at vi fjerner den der grimme sorte klips her. Og hernede i, der har jeg jo så lagt alle mulige andre klips. Jeg tænker, hvad har vi i nærheden? Vi har en guld, så vi tager en guld her. Den tager vi her. Der. Nå. Det var sådan her, vi havde den. Lad os så se her. Den her gemmer vi lige herop. Så med den der. Og det resten her, der ryger lige ud. Så skal vi lige have et eller andet på den her. Det er det for min bog af. Så nu begynder jeg at lægge alle tingene herover igen. Hvad er det for noget med mig? Nå, skal vi se. Kan vi have noget af det her på her egentlig? Det kunne vi godt. Så det vi gør, det er, at vi tager det her.
Skal vi se, hvor langt det går her. Der. Så laver vi sådan lidt collage-agtigt. Sådan der. Hvad siger tiden, når den siger halv? Ja, ja. Halv, det vil så sige, det er en halv time. Det var det, vi gør. Det er jo en time ad gangen, jo. For man ikke også bliver for træt i hovedet, men som man har. Så man lige har lidt overskud til at kan lave lidt i, tænker jeg. Så der, der. Så klipser vi den på. Så har vi lidt her. Noget guldtekst måske. Så har vi også noget rest her. En eller anden sjov art. Det med noget tekst, det tror jeg godt, jeg vil have på her. Der. Dem her tror jeg lige, vi gemmer. Og det her, det er fra noget, som jeg tænker, vi også skal bruge det her. Men jeg ved det ikke helt endnu. Så den lægger vi også lige der. Jeg har lige et par poser her. Det skal herop i. Den der. Og vi har noget hvidt karton. Det skal vi heller ikke bruge her lige nu. Sådan der. Og så har vi en masse rester her. Den kunne godt komme ovenpå der. Så skulle vi også have noget af Louise's egen på her også, tænker jeg. Sådan der. Måske lidt af sådan her også. Kan det godt. Sådan her. Sådan der. Lad os se, så har vi lidt her også. Kan måske putte ind under her. Ja, lad os lige se. Sådan der. Vi tager lige det der væk der. Og så den her på her. Ja, det kan vi godt gøre. Lad os prøve det også, se hvordan det så ser ud. Der er de her mange rester her. Jeg burde næsten have sådan en ekstra dims stående her. Med alt det ræs, der er på. Men jeg vil ikke have alt det hvide her, så det tager jeg lige væk her. Og også selv fra bunden af, det kan jeg ikke have på. Det kunne godt være fedt, hvis den var lige inde under her. Lige så jeg kan løfte noget af det. Det er bare svært, når det er, man bruger bogbinderen i. Kan vi sætte den der, der. Bogbinderlim, det er utrolig, utrolig stærkt. Det er helt vildt. Vi kan sætte den der. Og så kan vi lige putte noget lim på her. Lidt lim på her. Og lidt lim her. Godt, så tager vi den her. Sætter vi der. Og vi skulle have den her ind under os jo.
se. Ja, den bliver vi nødt til lige at sætte først. Cirka der, tror jeg. Måske lidt længere ned her. Der. Sådan her. Ja, ja, ja. Så skal den her komme ind der, måske. Så skal den herover. Og lad os lige se, kan vi ikke tage noget der græn der, måske? Nej, det ser ikke så godt ud. Så skal vi se, hvad hun har af ting og sager her. Eller hvad jeg har af ting og sager med hendes på. Vi har et eller andet her. Det er det samme som det der, jo. Kan vi tage det her ned, måske? Hvis vi lige fjerner noget bunden her. Og så den der derop. Ja, det kan man godt. Det gør vi. Det er ikke et spørgsmål om, om man kan eller man ikke kan. Det er bare et spørgsmål om bare gøre, egentlig. Altså, det er bare at kaste sig ud i tingene. Det er sådan, jeg har opfattelse i hvert fald. Man skal bare gøre det. Der sker ikke noget ved at prøve i hvert fald. Sådan her. Det er et sjovt tekst her. Jeg ved ikke, hvad der står. Det kan jeg ikke læse. Det er meget, meget småt. Sådan der. Det var det bedre. Ja. Så skal vi have den der, der går ind over. Sådan der. Hov, jeg tager lige det hele her. 38 minutter. Det er fint nok. Nå, jeg må lige have en tår med kaffe her. Nu har vi den der guldbørge der. Jeg tænkte måske, jeg vil lægge sådan noget her på her. Jeg kan bare lige finde en ende på det her. Det var der. Ja, det er en besnak noget, jeg har fået af Hanne. Det mener jeg faktisk, der. Da hun var her en af gangene, så det var, vi sad bare og hyggede. Det kan man godt sætte herop. Det skal man sådan hænge bare en hand, måske. Nej, jeg tager den lidt ned under. Der. Så nu har jeg lagt min tekst på plads, så kan jeg ikke finde den heller. Det gør godt det her, mander. Nå, så tager vi den her, og så putter vi lige noget lim på her. Kan vi lige holde noget på det? Jeg tror ikke, jeg har prøvet lim nok på her. En dut der. Sådan der. Det ser ikke ud til, at den helt er limet indenunder her. Prøv lige noget ekstra lim på. Sådan der. Så klipper vi lige den der kant af. Så gør vi også med det her.
Sådan så det ikke hænger ud over. Sådan der. Yes. Og så skal vi have lavet sådan en der. Mund ikke, jeg har en liggende faktisk. Lad mig lige se her. Jeg har jo lidt forskellige slags sjove ting og sager her i mine kasser. Og jeg har fundet en. Bare lige grave ind til den herinde bagved. Kom så her, lille ven. Jeg har nogle kasser her stående her ved siden af. Hvor jeg har alt muligt nede i. Så. Der var lige sådan en her. Så kan vi godt bruge. Og det her det er faktisk billeder fra min fars familie af. Jeg har bare printet dem ud. Det blev lidt mørke. Jeg skal ind og se, om jeg kan redigere lidt i det og gøre dem lidt lysere. Så skulle vi putte sådan en label på her måske. I stedet for den der. Ej, den bliver næsten for stor, ikke? Nå, jeg lukker her igen. Det er alle de der små dimser indenfor her. Sådan der. Nå, men så sværter vi lige den her, og så tror jeg bare, vi bruger den her. Så får man heller ikke de der helt mørke kanter, men bare sådan en... Åh, det kommer så nogle steder, kan jeg se. Mere sådan noget tilfældigt-agtigt. Så ser det sådan nogle lidt gammelt ud, det her. Så det er jo altid godt, man lige har sådan en bog liggende ved siden af. Så har man altid lige noget underlag eller noget, når nu man ikke bruger et andet underlag, som jeg ikke har gjort her. Skal vi se, kan vi putte den ned i her. Sådan der. Jeg tror kun, vi bruger den ene lomme her. Sådan der, og så skal vi have sådan en lang dims ned på. Lad os lige se her. Det var noget af Louises egne. Lad os lige se. Silent Night. Nej. Vi kan tage den her måske. Og putte på udenpå her. Sådan der. Det kunne vi godt. Lad os gøre det. Ellers har vi sådan en her. Det er bagsiden fra det der visker af. Det kunne man jo også sagtens bruge ned af her. Det kan vi bruge hænder i stedet for. Det gør vi. Nå, vi klister lige dem her sammen her foran. Så til at starte med, så gør jeg lige det, at jeg lige klipser dem her sammen. Gør det her med klipsemaskinen. Sådan der. Og så klipser jeg bare der. Den vil ligge op og hænge igen. Og så tager vi den her, hvor der står Joy på, og putter masser af lim på. Sådan der, så lægger vi lige den på her. Og så hjørnerne går lige ned under.
Derfor den ikke ville ned under. Sådan der. Jeg havde jo en klips jo. Og sætter vi den her på her. Sådan der. Så har vi en lille klips her. Og der gør vi sådan her. Ligesom den var her på. Sådan der. Og så tager vi sådan en her, der skal bare hænge selv over her. Ja. Måske lidt højere op her. Nej, det er faktisk rigtig godt dernede, faktisk. Her. Jeg klipper lige op her. Gør lige sådan der. Og så klipper jeg lige, der er lige sådan en lille hvid kant på. Det kan jeg altså ikke lide. Den klipper jeg lige af. Det er fra selve kartonet af. Og så klipper den lige op her, ligesom den anden er. Sådan der. Ja. Og skal vi have den sådan her. Åh, det er måske nok lige for kort, eller for langt hedder det. Vi skal lige have den lidt kort. Ja. Lad os prøve at se der. Ja, meget bedre. Sådan der. Og så limer jeg den bare ude siden her. Skal vi se, om du kan se noget. Kan man godt. Og så må det godt være lige sådan, så man lige kan se den dernede. Sådan der. Fantastisk. Så har vi den færdig. Sådan der. Yes, yes. Så kan vi lægge den her væk. Vi har faktisk fået rigtig mange sjove elementer ind i bogen allerede. Og det er jo super fedt. Nå, men så kan man skrive her, man kan skrive her, man kan tage den derud også og skrive på. Og så skal vi have lavet sådan en her booklet, som de kalder den. Men først, prøv lige at se her, hvor flot det er her. Jeg tænker, jeg ved ikke, om det er rigtigt, at hvis man nu putter noget sværte på, så fremhæver det faktisk det her. Lad os lige prøve her noget. Det gør det faktisk. Det var sådan en ting, jeg mener, jeg har læst på et eller andet tidspunkt. At hvis det var, at der var nogle mønstre, og man puttede noget sværte hen over, der ikke var sådan noget gennemtrængende, så ville man faktisk fremhæve tingene. Og prøv lige at se her. Det er rigtig godt. Ej, det ser godt ud. Det er altså pænere i virkeligheden, end det er på filmen, skal jeg lige så sige. Meget pænere i virkeligheden. Prøv så lige at se, hvor flot det blev. Og så tror jeg lige, vi tager den der. Igen. Den her. Og det tror jeg lige, jeg putter ned her i den her side hernede. Det er lidt svært efterhånden. Fordi der er så mange ting på de andre sider. Bare lige sådan, så vi bare lige får en fornemmelse af den. Så. Ja. Super. Super godt. Nå, vi bytter lige plads med den der booklet der. Vi skal have nogenlunde sådan her. Ja. Vi skal så have fundet noget karton, som der vil matche det her. Ja, det er den her væk. Og jeg fjerner lige nogle af alle de her mange rester her. Det sætter vi lige her over den anden side her.
Jeg ved ikke, hvorfor min tusch ligger der. Den synes jeg da ikke, jeg har brugt. Nå, og vi har også alle dem her også jo. Sætter vi lige der op. Nej, vi har meget rest til ræs. Og her kan vi måske bruge noget af det her, som jeg har fået af Hilde. Lad os lige prøve at vende tilbage til det. Der er også noget rest her. Hold nu op, der er masser af rester her. Og der er noget, jeg fik lavet forkert der, kan jeg huske noget om. Nå, lad os se her. Det gør mig lige min telefon. Der er næsten gået en time. Så det er jo godt, hvad vi skulle stoppe for i dag. Og så fortsætte med den der booklet i morgen i stedet for. Fordi inden jeg når at finde karton og alt muligt, så er tiden hurtigt gået. Så det gør vi. Jeg lægger lige alt det her væk igen. Og så viser vi lige, hvad vi fik lavet. Vi fik puttet de der dutter på her. Fik lige med den her ordentligt fast. Vi fik puttet det her på og lavet den her. Det var godt nok ikke meget, vi fik lavet i dag. Men okay, der skete så også lige en masse ting med hunden og alt muligt, så yes, jeg stopper den her. Og så vil jeg sige tusind tak for i dag, og tak fordi I kiggede med. Husk nu, hvis det er, I ikke allerede følger mig, så lige under filmen her, der kan I gå ind og trykke på abonner. Og i tilfælde af, at du ser den her inde i min gruppe, der hedder Palscrap, der skal du huske, at du skal følge, altså trykke på min abonner inde i min YouTube-kanal. For at du kan deltage i nogle af tingene. Opdag, at du ikke er medlem eller noget, eller abonnerer, så bortfalder gaven desværre. Men det er jo reglerne. Det er spillets regler. Og man må desværre være lidt hård en gang imellem, desværre. Desværre. Nå. Men tak for i dag. Og vi ses. Pas på dig selv, for der er ikke andre, der gør det. Hej.